Her til eftermiddags blev Zlatan Ibrahimovic slået ned på vej hjem fra træning. Der var desværre ingen øjenvidner på stedet, men man har været så heldig at fange det på video. Videoen kan måske bruges til politi-efterforskning. Jeg vil nu stille om til min reporter på stedet, Søren Jensen. Jeg står her på gerningsstedet, hvor Zlatan Ibrahimovic tidligere i dag blev slået ned. Der var desværre ingen øjenvidner på selve overfaldet, men der var et videoovervågningskamera på stedet. Nu har politiet gode muligheder for at finde gerningsmanden og finde grund til overfaldet. Tak for det, Søren Jensen. Vi skulle også gerne have fanget politiinspektør Mads Suhr. Grunden til overfaldet på Ibrahimovic er stadigvæk ikke blevet fundet. Jeg står nu på politistationen, hvor jeg har fanget kriminalinspektør Mads Suhr, og jeg vil stille ham et spørgsmål. Hvordan går det med sagen, Mads? Jamen, det går fremad. Vi mangler stadig beviser, men vi har fået en del henvendelser, som vi ikke havde regnet med, at vi ville få. Så det går fremad. Har jeg ikke fået nogen grund til overfaldet endnu? Nej, desværre ikke endnu. Vi mener, at det sandsynligvis er en sindsforvirret fan, der har gået amok. Okay, tak skal du have. Det var kriminalinspektør Mads Suhr. Tilbage til Ro Petersen. Det var alt for denne sag, men vi vil følge sagen intenst. Videre til cykling.